Jeg tror, en af grundene til, at klimakrisen sker, er fordi, at vi har mistet fuldstændig jordkontakt. Der er ingen, der forstår, hvor deres fødevarer kommer fra lige nu. Det er sådan en drøm om at udleve noget, som jeg har set andre steder. Det har egentlig vist sig, at projektet har ramt på det rigtige tidspunkt. Hvor fedt vil det ikke være, hvis man kører rundt i landskabet, og i stedet for at se kæmpe monokultur med en slags korn, som bliver eksporteret, at vi kan se nogle høns, der går rundt, og nogle køer, der går og græsser, at have den der genkendelighed igen. Jeg tror, det betyder rigtig meget for folks forståelse af, hvor fødevarer kommer fra, og de fødevarer, vi spiser. Fonden Økologisk Samsø er stiftet ud fra et ønske om at hjælpe unge i gang med landbrug. Og måske også lukke nogen ind, som ellers ikke vil have mulighed for at komme ind i faget, fordi der er så store økonomiske barrierer i forhold til at få fod under eget bord. Så kan fonden komme ind og købe de her ejendomme op, og så kan unge komme i gang med at forpakke det. I de senere år der er det jo vist sig, at store kapitalfonde er gået ind og købt store arealer op. Udenlandske kapitalfonde er fuldstændig ligeglade med den natur. Fuldstændig ligeglade med alt andet, end at man tjener penge til deres aktionærer. Så kan vi sige, så forsvinder ejerskabet ud af lokale hænder. Den eneste måde, jeg kan se til at bidrage til den biodiversitetskrise og den fødevarekrise, som vi står overfor, samt klimakrisen selvfølgelig, det er ved, at nogle landbrug forbliver på danske hænder. Det, der bliver vigtigt for organisationen, det er jo i virkeligheden at skaffe noget kapital, sådan at vi kan købe mere jord og få flere unge mennesker i gang med at drive landbrug i sådan mindre skala, end det vi jo ellers ser landbruget udvikle sig i. Lad det lidt være en form for oase i alt det her kornmarker og dit og dat, så der bliver sådan en lille helle for biodiversiteten. Hvis du vil føle, at du gør en forskel, fordi uden den her gård, uden de aktionærer, der har købt den her gård, så vil jeg ikke være her i gang som selvstændig landmand. Det har helt konkrete betydning, når man køber en aktie i Økologisk Samsø.